Jamen, velkommen til dagens webinar. Ja. Siger jeg nu. Ja. Jeg er jo princippet. Jeg er jo ikke gæst. Co-host. Co-host, ja. Ja, det er rigtigt. Men det er gæst på præmissen her, ikke? Du har faktisk taget turen fra... Jeg er taget fra Aarhus. I Snestorm. I Snestorm. Ja. Jeg havde lagt så pænt. Ja, okay. Det var gårdsdagens. Ja, det var fint. Godt. Jamen, skal jeg lave en introduktion så? Nej, velkommen til, og tak fordi I havde valgt at bruge jeres eftermiddag, eller i hvert fald en halv time af den her, sammen med os i dag. Jeg har Tobias med fra Dansk Eksport Association. Meget mundret. Har I ingen forkortelse eller et eller andet? Og det har vi, den er intern. Okay. Ja, så det vil sige... Det kan jeg ikke afsløre. Nej, okay, så først ny hjemmeside og rebranding, ja. Så forkortelse eller... Lad os bare holde os til Danish Eksport. Danish Eksport, ja. Den kører vi. Ja. Aftale. Og jeg hedder Nikolaj, sidder som CSO her hos Scratcher, en SaaS-platform, der laver noget så spændende som gamification software. Og lige inden vi startede med, har vi snakket lidt om, hvor forbudt det er at bruge ordet gamification i B2B-regi. Ja, for helvede. Ja, fordi det er jo B2B, det er jo alvorligt. Ja, vi må ikke grine og have det sjovt her i dag. Nej, det er jo ikke så I skal også passe på derude, at I må ikke synes, det er sjovt at se med i dag, fordi det er meget strengt forbudt, det er meget alvorligt, når vi snakker B2B. Nej, spilletid, det prøver vi at lave om på. Det er i hvert fald en af idéerne med den næste halve time, det er ligesom at sige, okay, hvordan kan vi bryde lidt op i den der måde at gøre tingene på, når vi arbejder med B2B-marketing. Ja, vi skal i særdeleshed. Ja, lige præcis. Det er sådan et af omdrejningsfokus, fordi at, som vi også kan se, så er der jo mange fra jeres undersøgelser, og mange af jeres medlemmer også, der netop har været inde og svare, at der er et stort fokus på messer generelt fra B2B. Ja. Så derfor skal vi igennem og snakke lidt omkring messer, og er det stadig aktuelt at lave messer i B2B i 2024. Så snakker vi lidt kort om det digitale landskab, omkring ens ICP, eller kvalitetsaudience, den digitale modenhed. Og så kommer vi egentlig med nogle helt konkrete eksempler og cases på, hvordan B2B-virksomheder kan anvende interaktivt indhold. Ja, og case, det er jo fint, kan man sige. Der kommenterer jeg lystigt på. Ja, jamen det må du endelig gøre. Det er rigtigt, ja. Fordi det er jo meget reelt, altså det er jo præcis være bekymrende, hvis det var nogle andre mål på det. Ja, spørgsmålet er, hvis I har lavet den i 10 år, hvor meget anderledes den så havde set ud. Ja. Men omvendt, så har jeg også lyst til at sige, at vi vil gerne have leads, men vi vil ikke have e-mail permissions. Ja, det er en af de sjove ting i undersøgelsen. Og hvad er forskellen, Tobias? Det er et godt spørgsmål. Altså jeg forestiller mig, at man ligesom siger, at når e-mail permissions, der tænker man sign up til nyhedsbrev, typisk, ikke? Og lige så tænker man sådan, nogen, som man kan sælge til. Ja, kan man ikke sælge til dem, der er på ens nyhedsbrev? Jo, det kunne man jo godt argumentere for, at kunne være en mulighed. Men det er jo måske... Men det går an på, hvordan man går til at opgave. Ja. Det er måske også lidt omkring det, der kan være mindsetet ude i virksomheden, når de netop svarer på sådan en. Og det er jo nok ikke kun marketeers, hvor man kan forestille sig, at der sidder nogle kommercielt mindede sælgere, der siger... Foregriber du det på dagsordenen, der handler om digital mulighed? Undskyld. Men bare for men det var lidt omkring det der med, fordi at er det fair for mig at sige, at et lead egentlig bare er en permission, der er modnet? Ja, det synes jeg godt, man kan sige. Ja. Så spørgsmålet er, om vi ikke også gerne vil have permissions, men man måske bare har en historik med, at man har været vant til at have en masse dårlige permissions, eller en masse permissions, man så ikke har brugt og modnet. Og derfor er man mere fokuseret på leadet. Problemet i B2B-kontekst jo typisk er så bare, at modningsprocessen er så lang, at hvis man kan næsten også risikere at få et lead for sent, at de er så langt i processen, at det er helt klart en udfordring. Jeg tror rigtig mange steder ude i det her business landskab, der tænker man egentlig et lead som en, som man nærmest bare skal ringe til at afsætte møde. Ja, eller nogen, der har selv, hey, jeg vil gerne ringes op. Jeg vil gerne ringes op, så jeg kan købe jeres ting. Grunden til, at vi jo selvfølgelig har taget den her graf med, sådan. Men det er det samme med Teams-møder, ikke? Vi havde corona, hvor vi ikke lavede andet end at mødes online. Ja. Men vi skal stadig lige have styr på teknikken. Sådan er det. Det er ligesom, når man starter et webmøde med sine kollegaer og siger, hallo, kan I høre mig? Fuldstændig. Og husk at vinke, når man er færdig. Ja, nu rører vi simpelthen ikke med noget her. Nu lader vi den være der. Men min pointe var jo egentlig bare med det her med leads-dialog og e-mail permission-dialog, at en af de ting, som Scratcher jo som
som Twilio gør, sådan til at starte med, det er jo blandt andet at gøre brugerrejsen eller user journeyen bedre og mere sådan modtagerorienteret på kundens præmisser. Men det kan også hjælpe virksomheder, uden de skal gøre så meget, med at sælge eller opsamle e-mails permissions. Og jeg har en case med, hvor at et permission bliver til en lead i løbet af 45 sekunder. Ja. Og så er det jo sådan lidt om sådan at diskutere, er det det ene eller er det det andet. Ja. Men noget af det, altså der gemmer sig jo bare nogle grundlæggende begrebsforvirringer derude. Ja. Altså, jeg tror, noget af det handler også bare om, altså, hvordan er det egentlig, vi snakker om de her ting. Ja. Man kan sige, en tolkning kunne jo være, at det her jo peger lidt på, at der er mange steder, hvor der måske ikke er en stor forkromet plan med, når vi opsamler, hvad er formålet med det, hvad skal vi med folk, altså at man ikke har designet den her brugerrejse eller kunderejse. Ja. Det kunne være et spørgsmål, jeg vil til, om I vil dele, eller måske lige tænke over i hvert fald, og I må jo selv, om I vil dele nede i kommentarfeltet, om I føler, at der er en, jeg har en kommentar her. I skal skifte, jeg håber, den virker nu her. Virker skærmen nu? Kan I se? I kan også se slidesen nu, ikke? Men netop at bare give jeres besøg med og se, om I har den her connection mellem lead, email permission, og om I føler, at den data, virksomheden samler ind, bliver anvendt. Men lad os lige, mens at I, hvis I tænker over, at I vil byde ind med det her, så vil I lige hoppe på messer. Messer, ja. Og merge. Ja, merge. Det er jo, og det har jeg jo bare lige taget med, fordi jeg elsker at snakke om merge. Ja. Jeg har ikke dem, der får det med, men jeg har simpelthen en pose, hvor jeg indsamler dårlig merge. Altså, kun dårlig merge? Kun dårlig merge. Okay. Det er sådan en skræk- og advarselspose. Altså, fordi der findes så meget derude, som man får, altså, hvis det ikke er kønsløse bolcher med et eller andet logo på. Men bolcherne, jeg kan meget godt lide bolcher. Hvorfor er det dårlig merge? Fordi alle har dem med. Jamen, så er der rigtig mange. Ja, bolcher. Så mange bolcher har du ingen, der kan spise. Altså, der var så meget som altså, jeg har også et glassugerør, for eksempel. Ikke? Det er da meget sjovt ting, men jeg kan da ikke bruge et sugerør til noget, når jeg kommer hjem. Altså, så vil jeg da have 6, så de matcher. Ja, okay. Der er så meget af sådan noget, hvor det er ugennemtænkt på en eller anden måde. Ikke? Og så mit favoriteksempel, det er nogle ørepropper, jeg fik af en virksomhed, der solgte radarsystemer til overvågning af vindmølleparker. Ja. Og så spørger jeg sådan, hvad er det fordi, de larmer det der radarsystemer? Så nej, han vidste sgu heller ikke lige ham der. Altså, det var bare noget, de havde fået med fra marketingafdelingen. Ja, okay. Men hvorfor tror du, hvad er årsagen til, at man producerer merge messer? Jamen, hele ideen, det er jo, at man har, altså, eksemplet er jo, det er jo i princippet sådan gamification udgaven af en fax, ikke? Ja. Altså, eller faxudgaven af gamification, altså, at det er jo en lille måde at skabe den første interaktion med folk. Vi har et eller andet. Altså lidt lokkemiddel. Ja, det er fuldstændig, ikke? Sådan en honningkrukke, ikke? Der står på disken helt fremme ved gangen ved din stand. Og så kan man komme ind og sige, hvad er det? Ja, så kan man, og så snart, man kan jo se, der er jo mange på messer i dag, og så går de forbi, og de tør faktisk ikke det at tage noget, de kunne have lyst til, fordi de ved godt, hvis de først tager noget, så bliver de nødt til at snakke med de der sælgere, der står også, ikke? Og det, der jo tit sker, det er, at så har virksomheden, så tager de sådan noget, de der billige bolcher med, eller sådan et eller andet standard merch, og så har de noget fedt merch også, men det er kun til de gode kunder. Ja, okay. Det er kun til dem, vi elsker i forvejen. Jeg ved ikke, jeg synes, det er cirkus, altså, og så har jeg bare tegnet den her, fordi jeg synes, det er en meget sjov prøve at ligesom sige, okay, det du laver af merch, jamen, hvis det skal være rigtig fedt, så skal det være on-brand, så det skal fortælle noget om din virksomhed og dine produkter, så skal det ligesom være brugbart, altså, så det faktisk har en eller anden form for funktion. Ikke? Det der sugerør, det var da smart nok, men jeg kan aldrig bruge et glas sugerør og sådan noget. Og så med morgenbrød, altså, og det kan være sjovt, eller det kan være tankevækkende, eller det kan være sådan et eller andet. Og det er jo der, hvor hele det interaktive ligger også. Ja, lige præcis. Er det noget, du tager med dig, hvor du ligesom kan huske, okay, det her, det var sgu meget godt tænkt? Eller? Ja, fordi der er også mange, der laver for eksempel, gæt mange røde bolde, der er i et glas, eller man kan lave den der væg, hvor man så kan putte nogle bolde ind, alt afhængig af, hvad man synes, eller et eller andet. Ikke? Og det kan du måske godt huske, eller du kan lave en lille golfbane, og så kan du potte noget. Men så der viser du det der med useful. Ja, lige præcis. Og jeg havde faktisk et godt eksempel, for at snakke med en af vores kunder,
Viking Life Equipment, som jo er på omkring 40 messer om året i hele verden. Og de bruger så Scratchers platform til at lave sådan nogle interaktive elementer på messerne. Og en af de ting, jeg lavede, det er et lykkehjul, et maritimt lykkehjul formet som en redningskrans, altså digitalt, så man kan scanne en QR-kode, og så kan man ligesom deltage. Men der til SMM i Hamburg, som er sådan en maritim messe, der kunne du for eksempel som en præmie vinde et Lego Titanic-skib. Og hvis du så ikke vandt Lego Titanic-skib, så kunne du faktisk vinde noget merch i stedet for. Så på en eller anden måde, så får du både gjort det useful, du har gjort det memorable, og du faktisk også gør det on-brand. Samtidig med, at du gør det lidt mere interessant, fordi du vinder det. Du får det ikke bare. Du kan ikke bare gå hen og tage det. Og du får måske også noget permissions, du får noget til dit nyhedsbrev, som... Men det er jo super fedt, Nikolaj, men bottom line er bare, at det er måske 0,2% af virksomhederne, der kan vinde de der af. Altså fordi langt det meste af det merch, du kan finde ude på messer, placerer sig jo ikke i nogle af de cirkler der. Nå, okay. Så det er selve merch-delen, der var issued. Jeg tænker bare på... Men der er jo selvfølgelig merch-delen, men der er jo netop også, altså hele ideen er jo aktiveringen i det. Det er jo der, hvor gamification og hele det digitale er super interessant, fordi hvordan får vi egentlig, når vi har skabt en indledende opmærksomhed. Min pointe var bare, at du ikke nødvendigvis behøvede at give op på jeres merch, hvis du faktisk havde en direktion, der sagde, vi skal have merch, vi skal aflevere merch, vi skal lave merch, det er fedt. Men så kunne man aktivere merchet gennem noget interaktivt indhold, for at give det en eller anden form for værdi. For ikke at webinaret handler omkring merch i 2024, men omkring B2B sammenhæng, så hopper vi lige videre til det digitale landskab. Fordi der er jo sket meget. Altså messer, og messer ligner jo egentlig sig selv. Messer ligner sig selv, mere eller mindre. Gjort det sidste mange år. Men der er jo kommet mange nye muligheder på markedet. De sidste par år og seneste par år har vi jo set, hvordan at content bliver skabt i endnu højere grad ved hjælp af AI, annoncer, oversættelser, og de digitale muligheder, der jo findes, er jo selvfølgelig også blevet større. Og vil jo også sige, at kravet fra kunderne og ens kunder, også på både messer, men også på ens online journeys, er jo også større, for de forventer jo, at de kan finde mere end en fysisk brochure på dit site. 80% af købsrejsen sker online. Og det er jo ikke bare længere en Key Account Manager, som er det eneste kontaktpunkt, de har til en virksomhed. Ja, kommer fra, du var marketeer, ikke? Ja. Men jeg synes jo netop, at den her model, som du i rigtig marketingforstand har designet op og taget med i dag. Jeg vil det. Jeg selv tak. Ja, det var ikke din datter. Det var ikke min datter. Nej, jeg er ikke grafiker, det kan man godt se. Nej. Ja, men ideen med den der, det er bare at sige, jamen, at der hvor vi kommer fra på messer, det er jo, at de er ejet og eksekveret af salg, og sælgerens opgave, det er jo på kan vi sælge noget, når vi står her, så er det jo første prioritet, anden prioritet, det er at booke møde, tredje prioritet, det er, at de aftaler, de ringes ved, og den sidste prioritet, det vil jo være, at man så, om ikke andet, så lige får tilmeldt folk til et nyhedsbrev, og så har man et eller andet. Ja, hvis du heldig får du visitkort. Ja, præcis. Ja, hvis det eksisterer i dag. Men så helt pointen, og der hvor marketing tit misser ud i dag, det er, at marketing skal jo gå den anden vej. Ja. Altså, så vi får lavet sådan en krydspres fra salg og marketing ind mod vores ideelle kunde. Altså, og der synes jeg, at der er altså rigtig mange steder af min oplevelse, der er marketingfunktionen i dag er egentlig bare en servicefunktion til salg. Og det giver også mening i et vis omfang, kan man sige, men problemet er bare, at hvis marketing ikke har tid eller ressourcer eller overskud til at lave den modsatte bevægelse, så misser man jo ud på kæmpe potentiale. Ja, for vi er jo egentlig lidt tilbage til, hvis vi ligesom tager den her permission eller lead-snak, så vil sælgeren jo gerne ud til, og nu kan jeg ikke huske, om det er spejlvendt, men ud til venstre, der hvor i boksen, der står salg. De vil jo gerne have leadet, som kan købe noget nu. Ja, præcis. Og det vil marketing også rigtig gerne. Ja. Men egentlig så er permissionen egentlig starter over fra sign-up-fasen. Ja. Og så skal marketeren jo egentlig med virksomheden og materialet og modne leadet, eller permissionen til leadet. Og hvis sælgeren kun fokuserer på leadsene, så vil der alt andet lige være rigtig mange ting, der går tabt. Fordi der er meget potentiale der, hvor at sælgeren ikke kan have den frekvens eller mængden af touchpoints, der skal til for at modne, uddanne
gøre leadet, eller gøre permission relevant og klar over de muligheder, der er hos virksomheden. Og det er jo egentlig der, hvor at marketeer og marketingafdelingerne har et ansvar over tid, som er mere, hvad kan jeg sige, kan tillade mig at sige, mere generelt, hvor sælgeren måske er mere intensiv i helt klart. Og der kan man sige, altså den her model, den er jo meget banal, og ikke særlig kompleks. Altså, men hele marketingens rolle er jo, altså man kan sige, fordi i sælgerens logik, så handler det om at få salgsklare leads, ikke? Eller salgsbare leads. Ikke? Altså, det er det, der er fokus. Men i marketing leads, altså i marketinglogikken, der handler det om volumen. Altså, hvis du kan få tilpas mange permissions fra vigtige virksomheder, så kan du begynde at lave account-based ting, og du kan begynde at lave noget annoncering, og du begynder at sende nyhedsbreve som målrettet. Altså, du kan begynde at gøre en masse ting. Og det behøver sælgerne i princippet ikke at bekymre sig om. Men min påstand vil være, at marketing i relativt høj grad er for dårligt til at forklare salg. Hvad er det, vi kan med det her, hvis vi faktisk får opsamlet nok? Altså, ja, fordi sælgeren skal købe ind på, at man vil det samme. Ja, lige præcis. Men der er netop det der krydspres, synes jeg var et rigtig godt billede, at du giver, at man ligesom prøver at angribe fra to sider af. For det handler jo egentlig om at skabe det her kvalitetsaudience. Ja, præcis. Og der kan man sige, udfordringen er bare, at især der er man på jagt efter de gode leads. Og det er derfor, de altid siger, altså alle de der marketing leads, dem kan vi ikke bruge til noget. Og det er jo fordi, enten er det fordi, at salget ikke har forstået, hvad det er, man kan bruge dem til, eller også er det fordi marketing heller ikke har forstået. Eller i hvert fald har været for dårligt til at forklare sig. De afleverer kan tidligt. Ja, præcis. Men der er jo noget omkring det her med kvalitetsaudience, fordi hvis i gamle dage, det må man selv definere afhængig af ens alder, hvornår gamle dage er. Men en key account manager har jo egentlig altid ejet dialogen og eget publikum på den måde. Jeg har jo altid kunne køre nogle annoncer og nogle reklamer, men der har ligesom kun været en person, der har haft dialog. Der er en rolle, der har ejet den dialog. Men den dialog er jo ikke flyttet, fordi nu har jeg kommunikation, nu har jeg marketing, nu har jeg sideprofiler, LinkedIn, nyhedsbreve, hjemmesider. Der er mange flere touchpunkter rundt omkring sælgeren, som er med til at definere det her kvalitative audience. Og det er jo den der bridging eller samspil mellem marketeer og salg, der skal styrkes, og den der tillid, at salg skal have tillid til, at marketing vil dem det bedste og modner permissions til gode leads. Men marketing skal også have tillid til, at salg, de så faktisk gør deres arbejde og kontakter de leads, som marketing siger, please kontakt dem her. For jeg vil også have at vide, hvis det ikke er et godt lead, så jeg kan få den feedback. Ja, præcis. Og det er jo det der med, at det skal være en fælles mission. Altså salg og marketing burde jo på den samme afdeling. Hvad skulle det hedde? Marketing? Ej, det tror jeg ikke. Det må vi sende en copywriter til at finde ud af. Men jeg tænker, altså lige præcis nu, der kan B2B altså også godt blive lidt bedre til også at kigge over i B2C, hvad der rører sig der. Altså, apropos det, du sagde med 80% af købsrejsen foregår online og sådan noget. Altså, det var noget, vi begyndte at snakke om for 10 år siden, ikke? Bare tage bilbranchen lidt, så lige pludselig så behøver man, så har folk ligesom bestemt sig for, hvad det er en model, de skal have, når de går ind i bilbutikken. Ikke? Ja, eller Tesla, du bestiller online. Ja, jeg skulle lige så sige, i dag der køber man bare sin bil online. Altså, jeg vil stadig gerne ned i butikken. Altså, det vil jeg. Det er også, der er forskellige temperamenter og sådan noget, men altså princippet i det er bare sådan, altså, og det er også der, hvor alt det der med købs- og kunderejser bliver i princippet fuldstændig umuligt at arbejde med. Altså, men du bliver nødt til at styre på dine touchpoints. Hvad kommunikerer du til dem? Ja, og så også ligesom at sige, jamen kan marketing understøtte sælgerne ved for eksempel at tage sælgernes viden omkring ICP'er og anvende den for eksempel til account-based marketing, og altså at lave et samarbejde på tværs af det her. Vi har ligesom taget 2 kategorier her, vi har kaldt det kvalitetsaudience og digital modenhed, for netop at sikre, lige præcis. Det handler jo ikke bare om, at man har en telefon eller en e-mail eller en eller anden privat kontakt, men når man lidt danner fælles front omkring en indsats, og så finder ud af, hvor på rejsen er den her permission, er den et lead, altså MQL-scoring i princippet, SQL-scoring og så videre, kvalificering. Men man har mulighed for at lave mange flere digitale indsatser, og det her med også at gå fra at have en gimmick på en messe, til at have noget, der også binder det digitale og funktionerne sammen
For eksempel, det kunne være et visitkort med en QR-kode på, som jeg har et eksempel med, så var ikke helt sådan hævet ud af blå luft. Men det gør jo for eksempel, at sælgerne stadig har et visitkort, og noget, de ligesom holder fast i. Ja. Men marketing har faktisk også noget, de kan begynde at tracke og måle på. Ja. Ja. Det er jo snedigt nok. Ja, det synes jeg også, og jeg har en lille anekdote med. Ja. Og det kan være, at vi kan bruge det som smagsdommer på noget af det. Så kan vi sige, er det smart, eller er det ikke smart? Vi giver sådan en skala for det. Jeg håber, det er smart. Hvis du har haft sådan nogle hænder. Ja, når jeg skulle have haft sådan nogle kæmpe store hænder. Pointen er jo egentlig bare med det her med interaktivt indhold. Og nu i dag, så kalder vi det, altså kært barn har jo mange navne, så vi kalder det interaktivt indhold i stedet for gamification. Fordi gamification, så kan man komme til at tænke på Temu, og sådan en webshop, der laver lykkehjul og snyd, og det bimler og bamler. Ja. Men i virkeligheden, så handler det jo egentlig om bare at, som jeg skrev her i punkt 4, skille sig ud, men stadigvæk at gøre det on-brand, gøre det memorable, og sørge for, at det tager ind i strategien. Viking, der jeg nævnte tidligere, de har jo med sig hele verden. Ja. Blandt andet også USA. USA, der er ikke GDPR på samme måde. Nej. Men de bruger blandt andet sådan en ting, som at have et interaktivt formater til messer. Det bruger de også for at aligne på tværs af hele organisationen, at der er styr på data. Ja. Uanset hvor i verden man er, så processen er det samme alle steder. Så de ved, at alle leads, e-mails og permissions, det kommer ind på samme måde i deres system, på samme sted. Og der ligesom er en sammenhæng på tværs af markedet, hvordan de modtager, behandler data, opsamler data, arbejder med det. Ja. Selvfølgelig en kæmpe stor virksomhed, men det er ikke ensbetydende med, at du ikke kan kopiere den tankegang og mentalitet andre steder. Nej. Jeg kunne for eksempel tænke op på vores egen organisation. Ja. Det er også være smart. Ja. Vi gjorde det på samme måde. Hvis man havde data inflow i stedet. Ja. Men det kan vi også snakke om. Det har vi næste. Så den her del med at blive mere datadrevet, og det er jo sjovt, fordi vi altid siger, vi skal mere data, Mere data handler selvfølgelig også om at bruge den data, vi har. Så der er jo lidt med den her digitale modenhed og rejsen, hvorpå man er med virksomheden. Ja. Altså, er man der, hvor man ved godt, vi skal have nogle e-mail permissions, eller er man der, hvor vi har så mange e-mail permissions, men vi aktiverer det ikke godt nok. Så er der selvfølgelig forskellige taktikker, man kan anvende sig og anvende. Så man kan jo bruge sådan nogle interaktive formater, enten bare til at, hvis du for eksempel laver sådan en lykkehjul, hvor du kan vinde merch, det er jo permission-indsamling. Det er jo ikke noget med lige til kvalitativ data. Men det skaber en grobund i din funnel, ligesom du gerne vil have flere website-besøgende. Du vil gerne have en større trakt, du kan kommunikere til. Ja, præcis. Over tid. Ikke? Ja. Og hele den her, må jeg sige, ting omkring den her trakt der, ikke? Fordi udfordringen med den her trakt, det er jo, at vi altid bliver så fokuseret på konverteringsdelen i den trakten. Ikke? Altså, men altså, der er jo grund til, at trakten ligesom går ud af. Ikke? Altså, der skal relativt meget ind, for at der ligesom kommer noget ud i bunden. Ikke? Ja. Altså, det er jo ligesom, hvis vi laver æblemost, så skal du bruge relativt mange æbler for at få relativt lidt æblemost. Ja, og det bliver drukket for hurtigt, i forhold til, hvor lang tid det tager. Og det er derfor, jeg ikke laver det selv. Hvad hedder det? Men det er bare, det er tit, så glemmer folk egentlig det der med, okay, vi skal bare have ret meget at fylde i, for at vi kan begynde at sortere det. Og der synes jeg, og det er igen lidt sådan en B2B-sygdom, der er mange steder, at det bliver lidt for navlepillende, synes jeg, det der med, at man så tager vi en i forvejen lidt for lille base, og så begynder vi at segmentere og gøre alle det muligt, og fordi tænk, hvis vi sætter noget forkert til nogen. Altså. Men jeg kan sagtens forstå argumentet mod ikke at lave en konkurrence på Facebook, hvor man så udelukker mobiltelefoner. Så vi skal jo stadig have en vis grad af kvalitativ audience og målgruppe, og det er jo der, hvor Messer er et fantastisk eksempel, fordi der ved mange B2B, at deres målgruppe er til stede der. Men derfor vil man så stadigvæk, at antallet af Messer-deltagere gerne sørge, hvor mange kommer så forbi og afleverer deres permission i princippet. Ikke? Og det er jo så det der med at bruge noget interaktivt indhold til at skille sig ud fra Messer, lave noget støj, break through the noise, og få folk til at komme hen til en. Og det der er det fede ved det her, som et biprodukt, som jeg også har hørt fra vores kunder, det er også, du falder nemmere i snak med folk. Fordi så skal du ikke sådan være, hej, jeg skal være, where are you from, ikke? Men du kan ligesom sige, oh, try our game, that's really fun, eller noget af den stil. Og så kommer du faktisk ind, spil, og skal sige, hvordan gik det, klarede du det? Vandt du noget? Og, jamen, så kan du faktisk snakke om noget, der er lidt harmløst, men som stadigvæk, hvis du gør det rigtigt, er on-brand og relevant, og ligesom foster en dialog. Og det er jo det, der jo var grundideen med de der forpulede bolcher der. Altså, det der er ikke meget at snakke om bolcher. Nej, præcis, men det er jo uforpligtende. Ikke? Altså, så det er så det er jo det med sådan, okay, hvad er det, vi skal putte i stedet for de der bolcher, som der ikke er nogen, der
digitaliseret forretning. Nå, jeg har taget nogle eksempler med, fordi tiden løber. Vi snakker. Folk ser stadig med. Tak for det. Levende liv, eksempler. Novax. Det er de laver journalstyringssystemer. De har de sidste 3 år på, der er mange forskellige messer, men på en af deres største messer, der laver de den her kæmpe stand, hvor de ligesom har lavet et koncept, der hedder Den Store Lægedyst. Ja. Og til Den Store Lægedyst, der kan samtlige lægehuse, deltagere og deres kunder og ikke kunder signe sig op og finde ud af, hvem er ligesom den bedste og ved mest. Så de har udviklet en quiz simpelthen, hvor der er tid på, du får point, hvor hurtigt du svarer, og den tager gennemsnittet af deltagerne fra din sådan afdeling og lægger dem sammen og kommer op på en stor skærm. GDPR compliant, bare som første navn og sådan noget. Men her på 3. år har vi nu fået den lige afviklet igen. Der har vi simpelthen fået at vide fra dem, at folk de kommer hen til dem og spørger, har I quizzen igen i år? Så nu er det blevet en ting. De er blevet lige med, I har det her på. Det er dem, der har den fede quiz. De sagde første år, der var kø hos dem, fordi at folk, de ville have, der var sort med dem, der var næsten ikke nogen af de andre steder. Det er et prime eksempel på, hvordan at du kan lave en quiz digitalt, skabe en interaktion, og så få folk opmærksomhed. Ja, og det fede ved den der case der, det er jo, at det der med at gøre det intelligent. Ja. Altså, så quizzen er jo fed, fordi det er nemt at forstå, hvad det er, der går ud på. Yes. Ikke? Men du det er fagspecifikt. Ja, du skal svare omkring, hvad en knogle sidder her på spids på målgruppen, sådan at det faktisk er relevant. Fordi du ved, hvem der kommer. Ja. Og de bruger jo så permissionsne, som de har samlet op i løbet af. Dem har de jo så sendt en masse quizzer omkring, hvor meget tid kan du spare ved at journalstyre i vores systemer og så videre. Så videre. Så de modner jo ligesom permissionsne undervejs. Ja. Heller Forvia, som er inden for autobranchen, igen bare et andet eksempel. I kan se den her POS-skærm med en QR-kode på. Det er også en måde at aktivere det på. Folk kan gå forbi og gøre det. Men Gitte, som er deres marketingmand, der siger derude, de bruger det også til deres serviceleverandører, til ligesom at kunne få mere, jeg har lyst til at sige taletid, men det er jo egentlig reklameplads i deres butikker. Ja. Fordi at de kan komme ud nu med noget, der er interessant og skiller sig ud hos deres servicepartnere. Så de faktisk får mere brand time i deres servicepartners udstillingshuse i hele Norden. Og det er sindssygt powerful for dem, at man så også kan deltage og få mere brand-tid med brandet. Og så er der en af mine yndlingseksempler her med Novo Nordisk, netop med visitkort eksempel. Og hvem er det nu Novo Nordisk? Ja, Novo Nordisk, det er jo fusionen mellem Christian Hansen og Novozymes, som blev til Novo Nordisk. Det vidste du godt, men tak for lige at bridge mig til at forklare det jo selvfølgelig. Men de lavede så sådan en her, der kan man så sige, hvad har et kamera med det at gøre? Hvis jeg skulle kritisere den, sådan, hvorfor har de brugt kamera som en præmie? Men selv vi, de havde en messe, de kendte deres publikum, de skulle lave en print, der tiltræk. Og det, jeg synes, der er det interessante ved den her kæde, jeg vil sige, der er nok flere, der har interesse i at vinde kamera end folk. Men hvis vi lige klikker på qualification-quizzen her, så brugte de det både til messen, men de gik også ind, if you can click the link, thanks, ja, så kan du faktisk også gå ind og kvalificere dig selv. Og det her ligger online, så det er ikke bare en messeaktivitet. De ved, målgruppen er der, så de gør det. De bruger ikke messen som en kanal, men de har også account-based marketing kørt. De har display, og det ligger på deres hjemmeside. Og her, der kan du simpelthen finde ud af at sige, nu skal jeg lige lidt tættere på, så jeg kan læse det, men find your enzymatic biodiesel refining route. Og det handler jo egentlig omkring, som jeg forstod det, man skal lige holde fast. Man skal være målgruppen for. Man skal være målgruppen her. Og det er jo det, der er kunsten, det er, at du kan være så fagnørdet og fagspecifik, og det er jo det, der øger fra kvaliteten af permission, måske hen imod leadet. Og her, you can choose one of these, and then you sort of can, altså du kan kvalificere dig selv, og så kommer du egentlig til sidst, når du har været igennem her, så får du et svar, kan du klikke yes, hvis du registrerer, så kan du egentlig se, hvordan kan du anvende dem. Og Novo Nordisk er jo en kæmpe virksomhed med et super kompleks setup i forhold til oil refining, genbrug af det planteolie, er det dyreolie, hvad er det for en type, hvad skal du bruge det til? Skal du bruge det til trucks, skal du bruge det til biler, skal du bruge det til nu er jeg ikke ekspert på det, men det gør bare, at det er en meget, meget svær dialog også for en sælger at starte, fordi du har rigtig mange produkter. Ja, og fordi chancen for, at det er den forkerte, man kommer til at snakke med, er jo
Og du åbner dialogen rigtigt og siger, hej, er du også vejlet på plantmarkedet? Nej, jeg har intet, men jeg havde med det der at gøre. Ja. Men de havde så en case med fra det der eksempel, hvor der var en, der tog quizzen, en kunde, potentielt kunde i USA, tog quizzen, kørte den igennem, kvalificerede sig selv, og det var en 1-på-1 match i forhold til det. De sendte leadet videre til salg, og de fandt ikke ud af, at fra permission-opsamling, lead, til at give tilbudsgivningen, det tog 2 måneder. Hvor normalt for dem ville det måske være, hæng mig ikke op på det, det er sådan husket fra dialogen, 1,5 år nogle gange, fra lead til dialog til sourcing. Så at have sådan et interaktivt element på dit site, ikke som en kampagne, men som et always on, det kan altså være med til at lade dine kunder, altså hjælp til selvhjælp, hjælpe dem med at finde dit produktkatalog. Men customer is the hero. Ja, og hvis man nu er digitalt nok, og ens CRM-system er sat godt nok op til det, så alle de choices, vi jo lige så der, de bliver jo mappet på din profil. Så du kan så også, hvis du så har et stort nok setup til det, tage nogle annoncer og smide, der så er relevante til dem, for at modne dem på rejsen. Og så begynder du faktisk at kunne gøre lidt, eller det vi snakkede om lidt tidligere med. Og så begynder det at være interessant at kigge på data. Men nu er det ekstremt. Jeg synes, den her case, og det er selvfølgelig også, det er jo voldsomt stort. Det var det, der var min men altså mekanismerne i det kan jo kopieres af en enkeltmandsvirksomhed. Og jeg synes især den der case er så genial, fordi altså jeg synes det interessante ved alt det her, det er, at man tager de der, for eksempel quizzen, ikke? Altså tager nogle meget let forståelige formater, og så gør man det meget relevant for en små gruppe. I stedet for at du skal ligesom, okay, nu skal jeg ind under blogsiden, og jeg skal finde ud af, hvad det er for en artikel, og hvad for et produktkatalog, om det er IC 35319, eller jeg skal vælge IC 35318. Så rejsen derhen til kan være svært. Men sådan en produktvælger, eller en interaktiv guide, kan vi også kalde det, kan have en kæmpe værdi. Og også på bounce. Noget af den der logik der, hvor man jo også tage messer ud på messer. Messer på messer. Når man det der med, okay, hvordan kan vi hjælpe folk med selv at kvalificere sig, eller selv blive opmærksom på, hvad er det egentlig, jeg skal her, eller hvad er det, jeg kan her, eller hvad vil jeg gerne vide mere om. Men hvor lang tid havde det taget at kvalificere et lead og indgå i en dybdegående dialog, hvis du var 1-til-1, fremmed sælger, fremmed lead, der skulle snakke sammen, versus at du lige får dem til at tage en quiz på 60 sekunder. Det er jo, hvis det er veldesignet, kan det gå enormt hurtigt. Plus at det er jo noget med at minimere tilfældigheder. Jo. Jeg har taget det simple eksempel med også. Dandiak her, det er bare sådan user journey, you can just see it on the screen her. Mens du lige præsenterer det, så tænker jeg, vi har ikke så lang tid tilbage. Hvis der er nogen, der lige har nogle spørgsmål eller et eller andet, de kunne tænke sig, at vi havde en holdning til, eller sagde noget om, så er det nu et godt tidspunkt. Det er det, det er det at skrive. Det er faktisk et rigtig godt tidspunkt at skrive det på. Vi skal nok love, og I må selvfølgelig gerne blive hængende lidt, men vi har også kun booket af til nu, ikke? Men Dandiak er et eksempel omkring en pipettevælger. Altså hvad for en pipette skal du have? Et super lavpris eksempel. Du kan jo have 5-6 af de her kørende samtidig, og du har det jo bare gemt på nogle destinationer, som du kan lede folk hen til. På samme måde som hvis du havde en rapport eller white paper eller blog. Fordi hvor mange læser reelt set 20 sider white paper eller produktblog information i dag, versus at tage en quiz, der måske tager 30 sekunder og guider dig meget i samme stil hen til den person, du skal snakke med. Quizzer, survey forms, et eksempel her fra Alfa Laval også, hvor du også kan blive ringet op efterfølgende, omkring Darius og dataindsamling også. Igen, du kan også bruge det til at berige din database, for eksempel eksisterende kunder, hvordan du kan samle mere information ind, som du så igen kan give noget kvalitet tilbage til salg. Altså, men lige her nu, der bliver du også lidt, nu har du også lidt et produkt, du skal sælge, fordi det kunne jeg også godt lave i hver form. Det kan du lave i Sleepnote. Det kan du sagtens gøre. Det kan du sagtens gøre. Men jeg tror jo, det er en god idé generelt at have et tool, der kan gøre mange ting. Sådan så, at hvis du skal lave noget til messer, du vil også gerne lave noget annoncering, du vil gerne lave nogle brugerrejser, men så hvis du allerede har et tool, der beriger data på dine leads, så kan du også bruge service forms. Hvis du bare skal lave... Så det du siger til mig der, hvis jeg laver det der i Google Form, så prøver jeg ikke så højt op på det med digitale muligheder. Altså du er da i hvert fald et step på rejsen. Skal vi ikke sige det? Det er i hvert fald digitalt. Du er en trippelstil. Ja, jo. Det vil bare sige, hvis det eneste du laver af digital aktivering er survey og forms,
så må du gerne lave det i et nyhedsbrevssystem eller et Google, og det er fint. Ja. Men når du begynder at koble nogle flere elementer på, så kan det være en god idé at binde data sammen. Og det kan du altså ret nemt gøre med Scratch. Ja. Så det er egentlig blot for at sige, at hvis man investerer i et tool som Scratch, så har man nogle forskellige muligheder, hvoraf Survey Forms, det er en lille del, som mange tools har og kan, men det kan de også, sådan som man kan sige, fedt, det kan jeg også lave i toolet her. Og så egentlig måske både spare noget tid, ressourcer og penge, men også binde det lidt bedre sammen på tværs. Ikke? Jeg tror egentlig, det var det lidt til spørgsmål. Ja, vi får vendt lidt forskellige ting. Vi håber, det har været både relevant og interessant for jer derude, og også... Det er i hvert fald det kortest mulige tid, vi kunne snakke om det her på. Ja, vi kunne godt have fortsat. Ja. Jeg kunne have snakket om merge hele det her webinar, hvis jeg fik lov. Vi laver en merge session. Det er mit yndlingsherlighedsemne. Det har skabt noget værdi derude. Tusind tak til Tobias for at komme forbi. Tak fordi I måtte komme forbi. Ha' en god snak omkring B2B, messer, interaktivt indhold og digital mod. Det er rigtigt. Så skal vi ikke derude. Det er optaget, ja forresten. Det er optaget, og I får det tilsendt. Og I kan rewind. Hvis der er nogle af de ting, der sidder, hvor vi lige navlepiller lidt for meget, eller lidt for kikset, så kan I bare scrolle forbi det. Ja. Ja. Hvis I og synes, I kan også række ud til os. Vi er begge to på LinkedIn. Connect. Hvis man kan købe noget fedt, så skal man tage fat i. Jeg skal snakke med mig, Hvis man vil have random holdning om B2B marketing, så skal man bare tage fat i. Og faktisk, så har vi også til jer i 13 tilbage, så I kan få et godt tilbud. Vi havde faktisk aftalt, at vi skulle give jeres medlemmer en god rabat. Ja, det er selv. Ja, men det har vi ikke fået kommunikeret. Hvis vi vil have en god rabat i medlem af Dansk Eksport. Danish Export hedder det. Danish Export. Ja. Det er fordi, jeg vil sige Dansk Eksport Associeret. Nå, jeg fokuserer på rabatten. Den kan jeg få. Skriv til Tobias. Det er en ongoing diskussion, om det skal kalde os Danish Export. Ja. Eksportforeningen hedder det faktisk også. Det hed vi gamle dage. Jeg får nogle dårlige associationer til andre ord, hvor man ikke kan finde ud af, om man skal sige det på dansk eller på engelsk. Ja. Men den lader ligge. Ja. Hvis I stadig kigger på, tak for i dag.